En dansk ingeniør, Mogens Jensen, er udsendt for at hjælpe en fransk kunde med installation af et avanceret produktionsanlæg. Samarbejdet med de franske kollegaer går fint. Sidst i forløbet skal de endelige beslutninger omkring fremtidig assistance træffes. Mogens Jensen og Monsieur Latour taler sammen. Nu kører systemet godt, og vi skal oplære nogle flere, I kører det, så det kommer jeg ned og gøre. Ja, det lyder bestemt som en rigtig god beslutning. Godt. Har du besluttet, hvilke personer det er? Nej, ikke helt endnu. Monsieur Lyon har ikke haft mulighed for at udvælge det rette. Monsieur Leon, han har da ikke noget med i processen. Er det ikke smart, at det er dig, der udvælger dem? Det er Monsieur Lyons beslutning, og han har ikke haft mulighed for at udvælge det rette folk endnu. Nå, jamen kan jeg så ikke få lov at tale med Monsieur Leon, så vi kan få lov at aftale det lidt nærmere? Nå, det er desværre ikke muligt. Han er ikke på kontoret i dag. Nå, men jeg skal jo hjem i aften. Så kan vi ikke aftale, at jeg ringer til ham, og så kan vi aftale noget der? Det tror jeg bestemt ikke, Monsieur Lyon han er indstillet på. Det er jo vigtigt med oplæring. De er bestemt en dygtig ingeniør, Monsieur Jensen. Men det er altså Monsieur Lyons beslutning. Det er vel, ja. Så må vi jo se, hvad der sker. Tak for det. Oui. Au revoir, Monsieur Jensen. Sagen trækker ud i flere måneder. Til sidst rejser Mogens Jensens chef til Frankrig for at mødes med Monsieur Leon, og herefter bliver problemerne løst.